Hej, jeg hedder Peter. My name is Peter. Det her er en Twinstar 2. Twinstar er fucking 2 i pikken in the fucking dick der. Det skal vi prøve at flyve nu. Fra bil, auto, en fart, i fart. Auto. From Denmark. In Scandinavia. Så, kør. Oh. Så taxier vi lige stille og roligt derudad. Det er mig. Så, er parat? Kør. I have to put the speeder down to the basement. We are drinking Danish Pilsner with the big and the dick. Aber die Führer trinken nicht so viel Bier, aber es muss die Automobil Kør fahren. tættere på, fed. Prøv så fedt der. Det er meget fedt. Jeg rører ikke styrepinden lige nu, fed. Kun krængordene. Das ist geil, Peter. Okay, jeg giver bundgas nu. Bodengasse. Fuck, det er ikke så godt. Jeg skal også lande herovre. Hold den højt op over, så det ikke folk kører galt, hvis de ser dig. Ja. Okay, ud i busken med dig. Nej, det er godt. Okay, og efter den fed. Jeg sætter den Du ned. ser for den landet. Svinget er ikke så godt. Så sætter jeg en flaps på. Det var så lige tredje, skulle se. Ja, stop bare, Martin.